I den her video vil jeg vise dig, hvordan du laver din egen madplan helt fra bunden af. Det første du kan se, det er, at jeg er inde under mit keto-liv. Her klikker jeg på madplanlægger. Så kan du se alle de madplaner, som jeg har tilføjet i min bruger. Hvis jeg så vil lave en madplan helt fra ny, så trykker jeg på tilføj en madplans skabelon. Så kommer der en skabelon frem på 7 dage med 3 måltider. Så trykker jeg gem madplan i din madplanlægger. Så gemmer den skabelon, og så bliver jeg sendt tilbage til madplanlæggeren. Så kan jeg se, at den madplan, jeg lige har tilføjet, den ligger nede i bunden. Og for at gøre det nemmere for mig selv, så starter jeg lige med ret i madplaner, og så giver jeg den et navn. Den bedste madplan. Afslutter den, og så trykker jeg ind på den bedste madplan. Den er så her, og den er fuldstændig tom. Så skal jeg have tilføjet nogle retter til den, så jeg trykker tilføj en ret. Så kan jeg se mine favoritter hernede, hvis jeg havde tilføjet nogle gode nogen af dem. Ellers så vil jeg starte med at søge efter en ret. Jeg vil have noget med æg. Jeg søger på æg. Så tager vi en æggetoast, ser godt ud. Og jeg elsker også røræg med skinke. Så skal vi have noget græsk yoghurt. Så kan du se, at jeg nu har lavet en madplan helt fra bunden af. Det du så kan se nu, det er, hvad du skal spise hver eneste dag, og se næringsberegningen, der er. Det vil sige både kalorier og kulhydrater, det vil sige de kulhydrater, du optager, protein, fedt og de kostfiber, der er i maden. Hvis vi så går tilbage på betjeningspanelet, så kan vi få udregnet en automatisk indkøbsliste. Den klikker vi på. Så kommer vi her ind i madplanen og kan rette på, hvor mange vi eventuelt er på de forskellige dage. Så hvis nu vi har inviteret en masse venner til mandag til italienske kødboller, så klikker vi på plusset. Vi kommer 8. Så retter indkøbslisten sig ind. Den tjekker vi igennem, og den passer, som den skal være. Og så får vi genereret en indkøbsliste helt automatisk. Nede i bunden kan vi så vælge at printe indkøbslisten og tage den med i indkøbscenteret, hvis vi har brug for det. Alternativt kan du logge ind på din mobil, ind på Ketoliv, og vælge den madplan, du lige har lavet, for den er fuldstændig nøjagtig, som du har lavet den her. Og så kan du krydse indkøbslisten af i takt med, at du tager varerne ned i din kurv. Det var altså, hvordan du lavede en madplan på Ketoliv helt fra bunden af. Det tog ikke så lang tid igen.